time to blaze your own trail across the galaxy. The manner in which you do so is up to you. Yeah. Jeg vil hedde ligesom min... Min tip Oldefars YouTube-kanal. Det her skib, jeg bliver ved med at have. Men jeg synes, han skulle æres. Ej, men det er fars, tip oldefars fødselsdato, den 24.12. Mit navn er Marty Fischer Andreasen. License has been issued, and you're free to traverse the galaxy as an independent pilot. Before launching for the first time, allow me to quickly introduce the basic interface for mission contracts. Almost all pilots will use the mission board at some stage. A contract has been assigned to you. Active missions are displayed in the Transactions tab of the external interface panel. Okay. This time you'll need to travel to Mawson Dock in the Dromi system. You can select these destinations on the navigation screen of the external interface panel. If you'd like to practice your journey first, I recommend the training simulations accessed via the internal interface panel. To review what we've discussed, select your comms panel and scroll through the recorded text. I'll contact you at Mawson Dock if you decide to complete this mission. If you choose to take a different path, then I wish you luck, Commander. Thank you. Good morning, Galaxy. And this is the next day, and now I have the license to fly nearly everywhere I want. Okay. Før vi starter, jeg er jo dansker, så jeg bliver nødt til at snakke dansk. Jeg skal lave en mission log, så lad os gå i gang. Mission log. Sorry, I forgot you. Mission log. A journey begins. En rejse begynder. Lyder den ikke godt? Ja, en rejse.
lige fjerne det sidste der. Sådan. En rejse begynder nu. Sådan. Godt. Det var mission log nummer 2, vi var i gang med, og vi skal gå i gang her. Vi skal i hvert fald til Drone Me. Og log. Og vi går i gang her. Og vi skal i hvert fald auto-launch. Ja, jeg har fået en god scramble eggs og brunch i det her station her. Så det har været rigtig lækkert. Så jeg har fået tidligere op her, og sammen med min mission. Jeg er ikke altid, man kan sove længe. Præcis hvor vi skal hen. Vi er Dromi. Mauster. Okay. Vi skal lige finde stedet. Den der.
videre. Sender vi farten lidt hernede. Sænk farten. Vi er der snart. Speed passer. Distance er der. Did you just see my agenda? Så vi er der snart. 5, 4, 3, 2, 1. Og vi er der nu. Jeg kan ikke se farten. Hvad sker der? Sådan. Hold op. Wow. Første mission uden hjælp. Jeg skal lidt op ad her. Og en lille smule her. Ja. Og nu kan vi godt se en fart. Så kontakter vi stationen, hvor det er her, og spørger om en dogge. Ja, det må du. Så lad os kunne stå. Nu skal vi bare vente. Well done. To complete the mission, access Starport Services from the menu in the center of your dashboard. Then select the mission board from the General Services list on the left of the presented screen. You'll be able to hand in your assigned mission to the Pilots Federation representative here. This will formally complete the mission. Okay, lad os gå i gang. Åh ja, her har vi nogle missioner, vi kan tage. Affitter. Her kan vi se, hvad vi kan bruge af våben og sådan nogle ting. Vi får ikke rigtig behov for alt det her egentlig. Her kan vi i hvert fald, men vi får ikke rigtig behov for alt det her lige nu. Mission board. Okay. Vi kan mine, vi kan search and return 3 units of fisk. Og alt foregår faktisk i droming, og nogen fortsætter matet.
aflevere 4 unit of battery medicin. Og her kan vi se, hvor mange pris vi får. Det er ikke særlig meget for... jeg vil helst ikke være sådan en, der skal ud og kæmpe lige nu. Så jeg vælger måske... Credits er det nok det bedste. Drumming. Mine 8 unit of lipidol light. Jeg ved ikke, om vi skal tage den. Jeg ved det faktisk ikke. Source and return 3 units of fish. Vi får da lidt, kan man sige. Ja, og source and return 6 units of tea. Jeg ved ikke, om jeg har ikke prøvet det, men jeg... Det handler bare om, at jeg skal købe 6 units of tea, og så skal jeg aflevere dem, så får jeg penge tilbage, eller sådan noget. Ja, der er tid på, kan jeg se. Make sure you have enough credit to progress the quiet. Jeg har det her. Hvad koster det egentlig? Det kan jeg ikke engang se nogen steder. Jeg går nok... Jo. Der. Ja, jeg tror ikke, jeg har råd til det egentlig. Jeg skal tilbage her. Det handler om, hvor meget penge jeg kan egentlig købe for. Så jeg... Eller... Jeg ved ikke, om jeg kan. Nå, Fik jeg det? Eller hvad? Det ved jeg faktisk ikke, om jeg gjorde. Jeg tror ikke, jeg gjorde. Fordi... Jeg ved sgu ikke, Nå. Sådan kunne jeg også have gjort det. Men. Det bliver lidt underligt at se på det her. Det handler i hvert fald, at jeg skal mine. Kan jeg mine, tror du? Se det på den måde også, men det gør mig lidt underligt. Jeg skal ligesom jeg har mission her i. Okay, det har jeg så. 3 gange. Jeg har 6 dage til at gøre det. Og... Jeg skal lige se den her. Abandon, nej. Hvad skal jeg her? Source and return units. Jeg skal se, så... From several market as in cost. Come on, but to mega in the dump system, you will see your reward upon delivery. Okay, jeg skal til Marvelson Dog i Dromi. Det vil sige, jeg faktisk er her allerede. Faktisk, eller det ved jeg faktisk ikke. Jeg skal i hvert fald til Dromi. Ved bare ikke, hvor i Dromi jeg skal være. Det kan jeg lige se. Jeg starter med den Drone Me system. Så supermarket som cost. Kommer det convoy the good to Markren in the domain you will see. Only choose one. Okay, den jeg forstår ikke helt hvad jeg skal. Convoy the good to Mark. Okay, det jeg tror jeg skal. Det er altså meget svært at styre, sådan det var bedre. Det jeg skal, det er at finde et marked, som jeg ved ikke om vi har et marked her, jeg kan købe de ting. Det er ret nyt der. Det er ret nyt for mig alt det her.
Jeg ved ikke, om jeg skal have. Det skulle have noget med... fedt. Her. Her kan jeg måske købe det, jeg skal have. Vist. Hvad var det, jeg skulle have? Jeg skulle have noget... syntetisk. Det er ikke engang her, jeg skal have det. Så det vil så faktisk sige, at jeg skal... jeg skal ud herfra. Tror jeg. Det gør vi bare. Det var ikke med vilje, det der. Okay, jeg skal... finde den planet. Hvordan var det nu, jeg fjernede det der? Det gik der ud. Frameshift drive charging. Jeg håber jeg ikke rammer ind i planeten. 4, 3, 2, 1. Oh,